Ikke endnu. Du. Hvad? Det er en hemmelighed. Hallo, Jylle, hvad kan det tage være, han ikke... at han kan... Hvorfor snakker han ikke? Så er han bare på under hans bord med hans iPhone. Eller hans Samsung, eller hvad fuck det er. Ja. Kan lide at sutte. Ej, what the fuck? Nej, det gør jeg ikke. Var det ikke det, du sagde? I skal ikke glemme, at jeg siger det igen. Come jeg ved ikke, on. at I recorder. Come on. Ej, bare for sjov. Ej, hvor godt. Jo, Laus. Ja, Hvor lang tid siden jeg har set Danny Osu? Hvad kan det være? glem det. Hvad kan det være, det jo? Undskyld. Ked af. Hallo? Ej, Jylle, what the fuck? I want some too. Nu, det hele det er Jules. Og Ah. min kæreste. Han kan bare spille guitar med sig selv. Du, det vi har snakket om, det der babbedutter, kun til... kun er til mig. Det er stærkt. Men Julie, når du ikke er der, så bliver jeg altså nødt til at få noget et andet sted også jo. Ah, Come at me. hvem vælger så real onkel ud? Get shit Come on, on, he's bro. your uncle, bitch. Who's your uncle, my friend? Come on, det bare, who is your daddy? Den snakker for mig og min kæreste faktisk lige om i går. Nå, Da min lillebror var her, der siger min lillebror så for sjov, who's your daddy? Hej. Så siger min kæreste, ja, når din storsøster, hun så siger who's, eller når jeg så siger who's your daddy til min storsøster inde i sengen, så siger hun bare, det er Claus, for det hedder hendes far. Det fattede han ikke lige i første hug. så gik Chrissy. Du skrev det igen. Oh my god. What the fuck? Ikke for at lokke dig, Julie, men du tør så ikke sige det der. Julie, er du til fest lige nu, eller hvad? Nej, vi er jo kun bollevenner. Kun Så lige så kan man bare høre det der. ja. Nå, hvorfor ikke? Afro for røde kinder. Hvorfor gør han det? Det er det. Han får vist Det er også nok fordi jeg ikke får. dolk. Det er fordi jeg får mere pat end dig, Jylle. Og Nej, pik. Nej, okay, nu fik jeg røde kinder, okay. Fuck this shit, I'm out of here. På det, Afro. Så på derfor. Altid. Er vi der ekstra, mand. Dun, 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 dun. Afro, kan du godt snakke som Hugo? Hvem er Hugo? Wow, seriously? Tell me, senpai. Tell me, senpai. Nå, jeg tror det var en person. Nå, ham. Sådan, hvordan er det, han snakker? Er vi der? Kan jeg få nogle babidudler? What the fuck? Okay, ja, men jeg så gerne, altså, du kan bare spørge du det. Ej, okay, nu er det band. Nu er det band. Er vi der? Kan vi få nogle babbedutter? Dutte, kan vi få nogle babbedutte?
kan vi så kalde den for Barbie Dutte i stedet for? Der er virkelig meget, der kan passe til dit navn, Dutte. Elsker altså kun min. Fy for satan. User in your channel timed out.